Vi er en super frisk camp for Fredericia, som er mega god til at rydde op, og som gerne vil være med i Clean Out Loud. Hej Clean Out Loud! I har i Clean Out Loud stillet os en udfordring. Vi skulle komme med en ting, som kunne gøre jeres skraldeparade fed. Og det har vi så gjort. Vi har blandt andet skrevet en sang. Pick your trash up, don't stop, work together. Pick your trash up, your mom ain't here. Vi har skrevet en genbrugsbekendelse. Vi forsager skraldet og alle dets konsekvenser og alt dets væsen. Vi tror på genbrug, det rene samfund og det evige liv. Vi har fundet på en masse konkurrencer, som kan være med til at gøre Roskilde ren, og holde Clean Out Loud ren og gøre verden ren. Vi får 2 fyldte skraldesække af jer, så får I 2 øl af os. 3 eller så 3. Vi håber, at I vil tage os med i jeres fest, jeres område, jeres liv. Vi glæder os til at høre svar fra jer. Vi ved godt, at Roskilde ikke kun er spas, så derfor skal vi også videre til vores opgaves anden del. Vi skal fortælle, hvordan det er, vi gør Roskilde rent. Vi har valgt at lave affaldssortering. Du heller ikke indløst din bollebillet, så kom til Camp Skraldebaronerne og få den indløst. Så donerer vi dem og er med til at lave proteser. Og vi har alle sammen i Camp Skraldebaronerne underskrevet en kontrakt. Den der bare som kaldes ting igen i år, det var nøgne, hvor det har kontrakt. Kursiv. Den er mega pæn. Det var meget pænere. I kontrakten der fortæller vi, at vi alle sammen vil være med til at holde Roskilde ren og skabe en festlig stemning i hele Clean Out Loud. Vi håber, at I vil have os med til jeres fest, for vi er i hvert fald altid klar. Venlig hilsen, Skraldebaronerne.